Denne video handler om, hvad en lineær linje er. Ordet lineær betyder lige eller formet som en ret linje. I matematikkens verden beskriver man lineære funktioner ved den rette linjes ligning. F af x er lig med ax plus b. Før en linje er lineær, skal den være kontinuerlig og ret, hvilket betyder, at den ikke må have nogen knæk eller krumninger. Her følger nogle eksempler på forskellige funktioner. Funktionen her er ikke kontinuerlig, da der er et knæk i linjen. Denne funktion er ikke ret, da der er krumninger i linjen. Funktionen her er lineær, da den hverken har knæk eller krumninger i linjen. Det betyder altså, at en lineær linje opfylder funktionen f af x lig ax plus b og er ret og kontinuerlig.